Det er ikke vores. Hvad Det siger er du? vores stykke. Ja, simpelthen. Det er kun til Tror jeg lås. ikke, jeg forstår det. Nej. Hvad siger du, Claus? Jeg kan godt lide for noget musik. Snak. Ja. Højere. Ja, simpelthen. Ja, simpelthen. Lesbjerg. Eller Esbjerg. Er det Esbjerg, Nej. du siger? Nej, Noget det... musik. Nej. Kan du... Det er lige Kim Larsen. Ja, simpelthen. Kan du dansk? Okay. Ja, jeg venter. Ja. Ja, det er lige Kimas. Kimas. Så, Claus, bare tryk. Bare tryk. Ja. Og en af dem. En af dem. Flot, Claus. Secondary complete engine, 1.2 secondary engine. Så er det Lasse lige om lidt. Yeah. Så er det Lasse lige om lidt. Tarzan. I was so afraid that you wouldn't come on time. Det. Og hvis du ikke vil se den video her. Ja. Så kan du bare trykke der, Claus. Nå, det gjorde jeg. Ja, det gjorde du vist. Det der. Ej, prøv de her to, Claus. De der. Hvad for noget musik har du valgt? Der. Prøv den der. Tryk. Så kommer vi stadig til Tarzan. Der er stadig som Nej. Tarzan. Brian, jeg tror Claus selv skal have lov til at prøve på det. Skal vi så ikke bare kigge på, om Claus skal prøve? Ja, det er... Hvad vil du prøve, Claus? Ja. Tryk. På en af dem. Bare en af dem, Claus. Ja, det er lige Nanja. Det går. De kom. Så Der er King Kong. Tryk. Ja. Ja. trykker du bare. Nej, det er Tarzan. Nej, det går. Det er Løvers konge. Løven til kongen. Det er børnefilm. Han er kun til børnefilm. Det er lejlige babyer. Men nu er jeg ikke at Nej, drille. det er da ikke så vel. Ikke. Den er da sjov. Jeg kan da godt lide Løvenes Konge. Den går. Det Den er da sjov. Hvad vil du vælge nu, Claus? Det er en Det er... børnefilm for voksne. Der er et. Hest. Kom du på. Det er hest. Han er vild med hesten. Det er et spot. Godt, Claus. Et N. Ja. N. Ja. Flot. Og vi skal have et G. King. Og så skal vi have et mellemrum. Ja. Den er dernede på space. Flot. Og kong. Kom. De kom. K ikke? Flot. Og et O. Ja. Nej, Ja, det er sæt. det er sæt. O er der. Hov, se, der står allerede King Kong deroppe. Så kan du trykke på hele den der. Og så skal du sige, en gang til. Tryk på den glade finger, der siger ja. Ja. Så tryk på den glade hånd deroppe. Ja. Der siger ja. Ja. Tryk på det. Flot. Og så skal vi sige søg. Tryk på den der. Flot. Se om der kommer noget med King Kong. Det gør der, eller det er. Dernede, Claus. King Kong, der kravler. Det er lige dig. Tryk igen, Claus. Skal vi prøve at tage Det er den? Hvad var det? Flot. Erik. Flot, Claus. Erik kom. Nu tak. Erik kom. King Kong. Erik kom. Det er lige dig. Nej, det er ikke mig. Ja. Ikke mere nu. Ikke dig nu. Nu sidder Claus på computeren. Pakker lige. Ja.
Kiks! Jeg tager bogen, den var. Nu bliver jeg sur. Den sad. Dumt, der røg. Den sad. Og igen. Nej. Jeg skifter. Nå, der er en numse. Og ja. Dig, Ja. Og ja. Hvad sker der nu? Hvad sker der nu? Falder hun? Wow! Nu faldt med tøj på. Og katten, der holder hun også i hånden. Au! Au! Det er billigt, når det er børn. Det er billigt for børn. Det var slut. Ja. Der var noget med... Hvad ligner det? Det ligner noget med trommer, ja. Det der gjorde jeg lige. Ja, det var da dejligt sikkert, for vi har ikke noget fjernsyn. Det er sådan en kursus i, hvordan man slår på trommer. Det der. Nej, det kostede det ene. Og så kan man have alle de her forskellige aftaler, når man har 3 børn. Så man kan komme ind. Ja, okay. Med billeder, så det Du har jo også trommer inden for dit værelse. Ja. Er du også så dygtig? Jeg er lidt det der 2 år. Ja. Jeg synes, den er en god opfængelse. Fordi At det er meget sjovt at se, hvordan man kan lære på sådan en der. hvad tror du, I ville bruge den til, hvis I havde den her? De der filmklip, vi havde. Ja. Det var meget sjovt at se. Ja. Tror jeg, du godt, I kunne blive enige om, hvad for nogle film I ville se på den. Ja. Så kunne I skiftes. Vi kunne skiftes til det. Så det er i hvert fald den musik, du godt kan lide. Hvis du ikke skulle se filmen på den, hvad kunne du så også tænke dig? Alt muligt. Ja. Internet og Ja. de der gule hjemmesider. Gule hjemmesider, ja. Klar, han siger, at han kan finde alle numre på de gule hjemmesider. Ja. Det tror jeg ikke på, man kan. Nej, men man kan finde mange. Der kan man finde på de gule hjemmesider. Der kan du finde mobilnummer på nogen, du kender navnet på, eller hvis du ved, hvor de bor henne. Okay. Ja. Og man kan ikke finde alle numre. Nej, der er nogen, der ikke vil fortælle, hvilket nummer de har. De har et hemmeligt nummer. Dem kan man ikke finde. Okay. Man kan ikke finde mit nummer, det er hemmeligt. Det er hemmeligt. Jamen, det er godt. For så kan du... så bliver du ikke udsat for, at der bare er nogen, der ringer til dig. Nej, Nej. det er hemmeligt. Den kan du godt lide. Det var god, ikke, Claus? Det var god. Godnat. Den